Joachim Mæhle, tilbage på Hornevej. Hvad bringer dig her til i dag? Jamen det gør det, at jeg har ferie, og så har jeg lige en fridag, og så vil jeg selvfølgelig gerne ud og hilse på drengene og hilse på inde på kontorerne. Der er jo mange mennesker, jeg har et rigtig godt forhold til, så når tiden er inde, så kommer jeg hjem. Hvordan er det at se både de gamle faciliteter, men også de gamle drenge igen? Ja, det er altid godt at være tilbage på Hornevej. Jeg har tilbragt en masse tid her, og så har jeg selvfølgelig stadigvæk rigtig gode venner, der løber og træner inde på banen, så det er dejligt at hilse. Det er jo lidt af en EM-slutrunde. Du netop har været igennem. Danmark kommer i semifinalen. Du spiller en stor rolle. Du scorer 2 mål. Laver en vanvittig assist også. Hvordan oplever du ligesom det hele selv? Jamen en kæmpe oplevelse at være med til en EM-slutrunde for Danmark. Og så i Danmark var kæmpe, kæmpe stort. I København var fantastisk at opleve. Og så har jeg selvfølgelig fået tilsendt en masse videoer, både fra Aalborg, men også fra Østerbro, hvor jeg kommer fra. Den støtte, vi har oplevet rundt omkring, har været fuldstændig fantastisk. Man kan sige, at det startede på den værst tænkelige måde, men sammen med Danmark fik vi løftet os, og ender egentlig med, at vi kan være utrolig stolte af det, vi har opnået sammen. Ja, når man bor i Italien og spiller fodbold, men så kommer hjem og skal spille en EM-slutrunde, og så mærker så massiv en opbakning, der er til jer og til dig, og Østerbro bliver ligesom sat på landkortet. Hvordan mærker man den her opbakning? Jamen, det er jo... Altså lige meget hvor man går hen, så er der folk, der hilser og ønsker en tillykke med slutrunden. Og den opbakning, vi har oplevet igennem diverse medier, har været kæmpe stor oplevelse. Der har ikke været en eneste negativ kommentar, så det har været fuldstændig fantastisk. Så er det jo bare rart, at landsholdet kan gøre det ved befolkningen, at den kan samle os på en måde. Og det tror jeg også, at efter den her pandemi, så havde vi brug for ligesom at have noget at samle os om. Og det er jeg selvfølgelig stolt over at være med til at give til folket med landsholdet. På lørdag, så kigger du ind, når AaB møder Midtjylland i sæsonens første hjemmekamp. Du skal ind og hyldes også. Hvordan bliver det at se både stadion igen, men også de gamle fans? Ja, det bliver fantastisk. Jeg glæder mig til at komme ind og først og fremmest se kampen, og selvfølgelig også hilse på fansene. Stadigvæk store AaB-fan den dag i dag, jeg følger med og ser alle de kampe, jeg overhovedet kan. Så det bliver rigtig dejligt at komme derind. Jeg har ikke været der, siden jeg tog til Belgien. Tiden har simpelthen ikke været til det, så jeg glæder mig utrolig meget til at komme tilbage på stadion. Og som du siger, du følger med i næsten alle kampe, i hvert fald alle dem, du kan komme til at se. Hvad forventer du så på lørdag? Ja, men jeg forventer selvfølgelig en rigtig god sommerdag. Jeg har hørt, at vejret skulle blive godt, så selvfølgelig god stemning. Synes jeg godt, at AaB kan bygge videre på den fine præstation, de leverede i parken med lidt held, kunne have fået 3 point. Og selvfølgelig er et svært hold, de skal op imod, men jeg tænker, at det sagtens kan nå de 3 point.